Først og fremmest rigtig glædelig jul. Og dernæst tusind tak for den kæmpe indsats, der er fra alle jer trænere, alle jer forældre, alle jer unger, der er med til at kunne skabe alle de her rammer, som vi har for jer til undervisningerne, både junior og senior. Det er jo sådan, at det har været et vildt år med mange forskellige udfordringer og muligheder. Ukrainekrigen, den var der, vi steppede til med det samme, vi begyndte at lave undervisninger, vi gik i gang med at lave Build a Board events. Vi har haft en efterhånden, der kom i hvert fald en 14 skateboarder ud af det. Vi fik doneret så mange fantastiske boards og hjul og alt muligt andet. Og det er så livsbekræftende og så meget noget, vi kan være stolt af, det at kunne lave det her stykke arbejde og give videre til dem, der har brug for det. Noget af det, der virkelig har gjort en kæmpe forskel for os, det har været rejsehold. Rejseholdet har været helt magisk under Fred og Bertils primære overvågning sammen med Bjørn Lillesø også. Så det er bare med at blive ved med at give den gas, drenge. Fastelavn har der altid skulle til, og her i år, der havde vi fornøjelsen af at gøre det sammen med vores ukrainske venner. Der var nogle helt autentiske udklædninger. Der var både pizzaen, og der var kaninen, og der var alt muligt andet. Hajen var der også. Så de her gentagende begivenheder, det er sgu det, der gør os rigtig glade. Specielt når vi så kan opleve, at vi kan fusionere sammen med andre kulturer og andre unger fra alle mulige andre steder. Vi har gjort rigtig meget ud af at gøre plads til alle og udvide det, som vi har mulighed for. Og det at kunne få de her knap 2.000 kvadratmeter ude ved Ørestad Street Park lige over for Royal Arena, og vi samtidig fik rundt regnet 2,2 millioner oven på vores fondsansøgninger, altså gav os de her klubhus, det gav os muligheden for at kunne bygge en masse ting, en masse ramper, og det er stadig projekter undervejs, det er stadig et eksperiment med at få alle de her ting til at fungere. Vi har været så sindssygt heldige at få Peter Andersen med ud, som den primære ude ved Streetparken. Og da vi så gik i gang med at skulle åbne for parken derude, vores del, det er skateparkdelen, og så er der både hockey og fodbold, jamen så var det jo en blanding af alle mulige forskellige unger, alle mulige aldre, og det var en kæmpe fest. Altså det fede ved skateboarding, det er jo, at vi er så kreative, så vi finder på alle mulige tossede ting og sager, inklusive det at skulle bygge mini-skateparks i en kæmpe trailer. Men det kommer der lidt mere af her bagefter. Det her, det er noget af det artwork, som Peter har lavet for os i Big Heart. Noget af det, der har hjulpet os utrolig meget, det er at få økonomi til at købe flere boards, flere hjelme, så vi har en mulighed for at kunne tilbyde andre at låne. Det her, der er vi i gang med at skille nogle af de ting, der var fra Copenhagen Open, og få smidt dem ud til Ørestad Street Park. Crewet, det er det, der bliver større og større og større, og vi omfavner det med kæmpe glæde. Pizza sessions, selvfølgelig har der sgu pizza sessions til i år også, og det er som altid super hyggeligt. Og det var altså stor en glæde at være en del af det her. Mest fra min side på sidelinjen, med at sørge for, at økonomien og driften og alt det her, det fungerer. Men jeg får også lov at få de her små magiske øjeblik som det her, hvor at der bare er så meget, der er så bare glæde, og det kender I jo selv, ikke? Så noget, der er vigtigt for os i Big Heart, det er, at vi i det, vi kalder for Q-potten, altså med Bertil og Fred og Simon og Mathias og mig og nu også Peter, det er, at vi mødes en gang om året til vores Big Heart-seminar nede hos mig i Nysted, hvor vi bruger noget tid sammen, vi laver et rigtig godt stykke arbejde, vi går i dybden med, hvad er det, vi hver især vil, hvad vil vi som forening, hvad skal vi ikke, er vi tro mod vores DNA, og så har vi bare en fest sammen, og vi skilles som mennesker, som er endnu mere drevne for at gøre det, vi gerne vil, og udbrede skateboarding og gøre børn gladere, dybest set, sundere, raskere, børn gladere. Og det er også der, hvor vores tilbagevendende camps, de bare, altså det er 10. år næste år, venner. 10. år, vi laver camps, og det er bare magi. Trænerne, alle sammen, I har sgu fanget essensen, I har fanget DNA'en. Jeg kommer, jeg tropper op, jeg nyder af det. Vi fik sat gang i Copenhagen Skateboard Marathon igen her i år. Hold kæft, det var hårdt for stængerne. Vi var et lille crew på måske en 10-12 stykker forskellige aldre, men vi hyggede os. Vi tog det stille og roligt, vi fik badet, og vi fik skatet forskellige spots, og hyggede os rigtig meget. Og endte os også ude ved P Street, som vi kalder det, ude ved Ørestad Street Park, hvor vi også fik hængt ud og fik skatet. Et af de spændende projekter, det er det, som vi laver som en del af Rullesport Danmark, hvor jeg sidder som formand i det, der hedder Skateboardkomiteen. Det her, det er fra Y-Days, Nykøbing Falster, hvor vi fandt frem til at skulle afholde den første
skateboard festival nogensinde her næste år. Det er Bertil og Fred, som kommer til at være primært tovholder på det. Vores engagement med realkredit, Realdania hedder det selvfølgelig, det her med at troppe op ikke nytårsaften, på kulturnatten selvfølgelig, og lave de her fede arrangementer, hvor vi så også havde vores mega mini trailer med, den er 8 meter lang og 2,5 meter bred, og så har vi jo bygget ramper i. Det er Gerald, som har bygget dem for os, og det spiller bare, så det var vores første test i at få det til at fungere. Det, som der kommer her næste, det er Mathias' primære kæmpe gave til Mathias for alt det her skolesamarbejde, og her der ser I 36 unger. Det er en ordentlig mundfuld, skal jeg sige, men altså det kan godt være, at den kritik, vi får, den går stadig på struktur, men vi er sgu meget gode til det alligevel. Så det kører vi også bare videre med. Det her, det er fra det sidste årsmøde, der var i skateboardkomiteen, hvor at jeg som formand der sørger for at holde et overblik, hjælpe med at sætte alle mulige projekter i gang og holde skateboardingen i live. Det her, det er vores julefrokost med bestyrelsen, alle de her super skønne mennesker, og vi skulle selvfølgelig lave konfekt ud af noget nougat og noget marcipan, og så skulle vi selvfølgelig se, hvem der kunne lave det mest stylish skateboard. Nikolaj der må vinde guldmedaljen for at lave den hurtigste board og køber, og simpelthen bare fyre den af på den. Det er super dejlig og hjertelig bestyrelse, og der er plads til flere her i næste år, så kom endelig med jeres energi og jeres projekter. Og man behøver heller ikke være en del af bestyrelsen for at få udlevet nogle projekter. Vi bakker op om alt muligt. Og noget af det, som der er i gang lige nu, det er så julecampen. Der har været klubben her sidste år. Det her, det var grunden til, at det alt sammen startede. Det var, at vi mistede Kasper og Karsten, og det er 10 år siden, at Kirsten Strange og Hans Strange, min svigerforældre, klippede snoren, og derfra der har det været camp på camp. Herbert, en af guldmedaljevinderne, Chris, en af guldmedaljevinderne. Der er bare en stor glæde for alle de forskellige ting, vi har sat i gang gennem årene. Jeg har en sindssygt stor taknemmelighed. Hele Stranges familien har en sindssygt stor taknemmelighed for alle de ting, som I er med til at hjælpe os med at realisere, med alt opbakning, alt det, I har sagt ja tak til. Alle de her billeder, der er her, det er noget af det, som vi gerne vil genoptage og arbejde videre med herinde i næste år. Og jeg ved ikke lige, hvorfor det her billede det skulle snige sig ind, men jo, jeg fylder 60 i år, og på et eller andet tidspunkt skal jeg da også give stafetten videre, så det er bare med at få de her young guns på banen. Det nyeste projekt her bliver sindssygt spændende, de her kæmpe mega mini-trailere. Og det her med at blive ved med at gøre dumme ting, det gør jeg også. Det er også derfor, jeg lige er blevet opereret af mit knæ her i tirsdags. Jeg skulle olje over et juletræ, og jeg har det på video. Jeg har det ikke med her. Men her i den her video, der kan man så se, hvordan det skal gøres. Så fra mig af her, fra bestyrelsen af, fra Q-potten af, fra alle vores seniortrænere, fra alle vores juniortrænere, fra alle os til alle jer, en kæmpe stor kram, en kæmpe taknemmelighed. Det er en kæmpe stor og vigtig ting, vi har gang i her, og jeg hører igen og igen fra flere forældre, som deler historier om, hvordan det her det kommer meget dybere, meget længere end holdsport. Så tusind tak til jer alle sammen, og med et ønske om en rigtig glædelig jul, et fantastisk nytår, så vi vil glæde os til at fortsætte i endnu 10 år, og kigge efter invitationen, den kommer til vores 10-års brag af en fødselsdagsfest for Strange Skateboardskole.